Lagt vild natur. Thyboer protesterede i dag på ny mod kæmpe vindmøller i Østerild. Anne-Marie Sommer har ventet i 17 år. Derfor skal hun til koncert klokken 2, og næsten 2 timer senere gav den øverste del af tårnet efter at styrte til jorden. Sammenstyrtningen har givet problemer for tv, radio og telekommunikation i hele området. Der er dog ingen, der er kommet noget til. Gennem 160 millioner år havde dinosaurerne været de mest succesrige landdyr nogensinde. Deres forsvinden... ...in my pocket. 1, 2, I'll put mine in yours. 3, 4. And 1, 2, 3, 4, 5. The 5 Elite Cooper is moving with 5 pockets. 1 pocket, 2 pocket, 3, 4, 5 pockets. Come and do the 5, 5, 5, 5. 2 pockets like this. 1, 2. 2 pockets like that. 3, 4. 1 little extra, that's 5, 5, 5. The 5 Elite Cooper is in the pocket. Lee Cooper. 1 pocket, 2 pockets, 3, 4, 5 pockets. Lee Cooper is in the pocket. Tiny Toons, jeres film er fuld af finfølelse, mening og hjertevarme. Hvad med at vise en film om folk med store numser? Over halvdelen af alle vælgerne vil gerne have de radikale med i en kommende regering, og det er hvad end vores udenrigsminister lige. ...formlen på sin bopæl på basen. Jeg har sørget for, at han er under observation. Jeg går straks over og undersøger Banners bopæl. Over. Udmærket 4-3. Dette er nummer 1. Slut! Hun kræver action. Det er det samme hver eneste dag. Do you suppose there could be another entrance at this... The Ewoks were Wookiees, and Chewbacca.